Hej derude, Martin Davidsen her. Stemmerfordalen er kommet til Køge, hvor vi skal spille mod HB Køge her til aften. Der er kampstart om cirka en times tid, kl. 19.00. Og det er altså en vigtig og spændende kamp for OB, fordi det er en speciel udbane, de skal spille på. Vi kan lige få et lille view over Capelli Sport Stadion her i Køge, hvor der ikke er mange tribuner, der er faktisk kun én, og hvor det er kunstgræs, og det er de her lidt alternative rammer i forhold til, hvad OB er vant til fra Superligaen. Så det vil kræve en enorm mental omstilling for OB. De skal have finde en indre motivation her, fordi rammerne er altså lidt anderledes, end hvad man er vant til. Vi kan også se, at OB's fans er på vej ind på den del af tribunen, som de har fået tildelt. Det er jo noget med, at de simpelthen har fået tildelt et særligt område til dem, fordi der er så mange fra Odense, der er kommet til kampen her til aften. Og jeg tror, vi kommer til at opleve en kulisse, hvor OB's fans er dominerende. Det bliver spændende at følge. Nu tager vi lige en startopstilling og ser på OB's hold til den kamp her. Det er med William Myhre på mål selvfølgelig. Leroy Owusu er højre bak. Nico Mikkelsen er venstre bak. Og så er der et midterforsvar bestående af Bjørn Poulsen og James Gomez. Den centrale midtbane er med Alassane Mané, Jakob Bunde og Max Ejdom. Og så den forreste trio, det er Max Finger, Lukas Kjærmgaard, og så Don Dietzson på den anden kant. Altså et par nye ændringer i startopstillingen. Max Finger er tilbage i startelveren efter sit forløb, hvor han var tæt på et uddannelsesskifte. Han har også været døjet med nogle skader, men nu starter han altså inde på bekostning af blandt andre Markus Jensen. William Martin er på bænken også. Og det bliver selvfølgelig interessant at se, hvad han kan komme med her i første division, Max Finger, hvor han jo må vurderes til at være en af de bedste spillere i rækken med al hans erfaring og kvalitet. Vi så ham jo som en af de bedste OB'ere i foråret. Han skal komme med sin energi og sin power og danne en ret farlig offensiv trio, vil jeg sige, sammen med Don Dietzson og Lukas Kjærmgaard. Selvfølgelig også interessant at se på midterforsvaret, hvor Tobias Glotzager er henvist til bænken. De går altså med James Gomez og Bjørn Poulsen inde centralt der. Og det er jo et lidt tungt forsvar, må vi sige. Heller ikke lige så spillemæssigt stærkt forsvar, som hvis Glotzager var inde. Det bliver spændende at se, hvordan de klarer kunstgræsset her, som jo er et lidt hurtigere underlag end på den almindelige græsplæne. Så vil jeg også lægge mærke til, hvordan Max Ejdom, Jakob Bunde og Alassane Mané gør det inde centralt. De kæmpede altså lidt med tingene i Esbjerg. Jeg synes, Ejdom spillede fint i Esbjerg, men de to andre mange sløse afleveringer og mange fejl. Og ikke det tempo, som der skal til, for at OB bliver et stærke hold her i første division. I det hele taget et stort pres på OB. De er favoritter til den kamp her. HB Køge regnes som en af de ringeste hold i rækken. Og dermed kan de jo spille totalt frit i dag, og OB kan stort set kun skuffe. Vi skal gerne se en sikker sejr til OB her i aften, for at vi kan være tilfredse, når vi tager herfra. Det er alt sammen det, vi vil holde øje med, når vi ser kampen i dag. Vi følger kampen live inde i vores liveblog inde på obstemmer.dk. Så følg med derinde, så kommer der også en videorapport efter kampen, og så er der selvfølgelig podcast i morgen. Rigtig god kamp til alle sammen, og god fredag aften.